Velkommen til den her video. I dag så tænker jeg måske bare lidt, at vi kunne lave et eller andet. Men jeg ved det ikke helt endnu. Så I må gerne skrive ned i kommentarboksen, hvad jeg skal lave næste gang i en video. Og det er så jer, der har frit valg til det. Til side, så tager jeg bare det, der blev mest spurgt om. Hvad jeg skal lave, og det er sådan set jeg gerne vil have, skal jeg bestemme det, så hvis du gør det, så vil jeg blive rigtig glad.